De sociale forskelle i Rusland bliver disse år større og større. Der har vores reporter Kim Skiskovski været nede og undersøge, og han har sendt denne rapport hjem til os. De unge mennesker i Rusland lever meget, meget forskelligt, og vi har mødt et par, ja, jeg skulle måske sige, børn fra det russiske miljø. Og vi er lige nu i Moskva, og som I ser, der er iskoldt her. Og jeg tror nok, jeg faktisk har fået kontakt med en lille gadepige, der er herovre. Lige herovre på den anden side. Hun sidder herom. Ja, hun gemmer sig lidt. Hello? Hello? What is your name? Agnieszka. Hun siger, at hun hedder Agnieszka. What do you have in your plastic? Yes. Limi. Limi? Yeah. Oh, what do you do with the limi? Sniffy? Sniffy limi? Agnieszka fortæller, at hun sniffer lim. Det er et af de rusmidler, der bliver brugt meget i det fattige gadebørnemiljø her i Moskva. Hvad laver du ellers? What do you do apart from sniffing limi? What do you do when you don't sniff? Do you have a work? No. Where do you get money from? I take. You steal? Yes. Oh, you steal money. From who? Boys. From the boys? Okay. Agnieszka fortæller, at hun stjæler penge fra andre børn og drenge. Mest drenge, forstår jeg. Har du allerede penge på dig nu? Hvad er det, du har der? What do you have there? What are those pictures? That's my brother. Your brother? Or is that your brother? Maybe we can have a closer look on your brother. Agnieszka fortæller, at det er hendes penge, hun har her. Hun har ganske få rubler tilbage, kan jeg se. Og det er mini-rubler. Og så har hun et billede af sin bror. Han har åbenbart været lidt den samme. Typisk som hende selv, altså i et stakkels gadebar. Thank you. Thank you. Can we see where you sleep? Yes. Vi har fået lov til at komme ned og se, hvor Agnieszka bor og sover om natten. Det bliver rigtig spændende. Vi står nu foran indgangen til en kælderskakt, så vidt jeg forstår. Og lad os se, hvad der foregår herinde. Det bliver spændende. Can we have a look inside? Yes. Okay. Thank you. Oh.
Agnieszka, is this where you sleep? Yes. Ja, det er lidt forfærdeligt at se, men det er simpelthen Agnieszkas hjem. Hun bor åbenbart i en papkasse. Vi står nu uden for Moskva i en forstad til Moskva i, tør jeg godt at sige, det rige område, og jeg tør også godt love, det er et helt andet sted. Vi er i City Oligarki, og her ser vi slottet, hvor Putin bor. Lad os prøve at se, om vi kan få lov til at gå ind. Oh my boski, Raski. Oh my boski. On husky. Vi har nu fået lov til at komme ind i Putins hjem igen, hvor vi endnu en gang har mødt datteren. Hun hedder Natasja. Vi så før, at Natasja fik ordnet sit hår, og nu sidder hun her over i hjørnet, og måske kunne vi lige panorere en tur forbi farmand. Der har vi ham. Og lige herovre har vi den smukke datter, hun hedder Natasja. Natasja, hvad går du og laver? What do you do normally? Do you work? Jeg har fuldstændig glemt, der er en russisk tradition, men man altid giver en gave, inden man laver et interview. I hvert fald her i oligarki-miljøet. Her kommer gaven. Håber jeg, den er fin. Blæsning. Hun blev stadig glad, hun blev fornærmet. Hvorfor blev hun sur over? Jo. Okay. Det er jeg ked af. Jeg prøver lige med lidt penge her og se, om det så lykkes. Korruption er jo udbredt. Korruption og bestikkelse er en ganske almindelig foretagelse her i Rusland. Vi prøver lige. Can we talk now? Yes. Okay. You like money? How much did you pay for that one? Had 1 million. 1 million also. Thank you very much for having a look. So, what do you do normally when you don't shop?
Agnieszka, what's happening? Oh. What is happening, Agnieszka? What is happening, Agnieszka? I cried over my brother, dude. Og hun fortæller, at hendes bror er død. Er din bror død? Jamen, hvor er han henne så? Hvor er han? Nej, der er sket en frygtelig noget frygteligt her. Hendes bror, som også var gadebarnet til Sydlandet, ligger til Sydlandet herovre. Nej. Er du sikker på, at han er død? Sure he's dead. Ja. Så må jeg lige tage. Det er jo forfærdeligt, det der er sket. Jeg er fuldstændig kold og død. I'm sorry, Agnieszka, your brother is dead. I'm so sorry. Det var hermed reportagen fra deres udsendte medarbejder, Kim Skovski, Rusland, Moskva. Nede i Rusland. Tusind tak, Kim Skovski. Det har været fantastisk at følge dig nede i Rusland. Men selvfølgelig også rigtig sørgeligt at se, hvordan de fattige lever og hvor store forskelle er på rige og fattige. Tak herfra.